Så kan vi godt lige snakke sammen. Så er det først når vi går i gang med løbet, når vi går i gang med løbet der, så bliver jeg lige nødt til at gå ud og party der. Så men jeg har i hvert fald lige sat en stream i gang der. Og det er endda på nøjagtigt den samme banekonfiguration der. Nu skal jeg lige se, hvad deres tider siger, når jeg kommer ind der. What? Ja. Den hurtigste, han kører 1.16. Men jeg får jo ikke helt røvfuld, fordi det er jo ikke Maltham, der kører i god tid, jo. Så. 1.16.2, det kan ikke lade sig gøre, uden at han ikke har pillet ved den, jo. Det kan jeg ikke lige nu. Monitoren, den er låst, når man ikke har været ude på banen en gang nu, men jeg skifter lige dæk der. Prøv lige at trille nogle omgange her. Ja, altså, jeg lægger ikke. Nu kom den ned på en 9'er, men. Ja, men nu.
så kom jeg tilbage på min 8. plads der. Der var lidt for meget far på det. Dammit. Kæmper der rigeligt. Nu er jeg tilbage på den 9. igen. Ja. Nu må vi se, når racet går i gang der, hvordan man så kommer til at ligge rundt på banen der. Og der er i hvert fald en, der har... Man kan godt mærke det der med, at de har sat det der dækslid op der.
Ham? Når der er 4 minutter tilbage i kvalifikationen, der kan jeg se. Ah, er der i hvert fald ikke. Jeg ligger så kvalificeret som nummer 9. 9 der. Det må de sgu næsten have, fordi ellers så... Så forstår jeg det ikke. Nå, nu ved jeg godt hvorfor. Tror jeg. Hvad står der? Regler. Nu skal jeg lige kigge i reglerne her. Så står der sgu noget om det. Næ. Ja, ja. Men i hvert fald GT3 klassen, den er sjovere, fordi der må man der må man tunvognen jo. Jeg ved ikke, fordi jeg har lavet den her leaksen. Det aner jeg godt ikke. En 16, det er jo voldsomt. Det er jo... Hvad skal den her 5 ligge? Skal den her 5 ligge på 2 hjul rundt i svingene? Ja, prøv lige at... Kan man ikke monitor og så kigge på her? Han holder inde i pitten. Nå. Men jeg kan tage ham nummer 2, han kører også 1.16 nu. Så. Det er jo ham, der har lop i den. Der. Der er host der. Nå. Så. De kørte i pit. Den næste, der har en 0, der har, han har så 1.17, ham der ligger nummer 5. Han er den eneste, der er ude nu. De andre der, de er gået i pit, dem der kører 1.16 der. Men det ser da bare ikke ud til, når de tager vinklerne, svingene og så videre der, at de tager dem på en anden måde, end vi gør. Men de må jo køre hurtigere et eller andet sted, ellers så kan man ikke... Der kommer man derude i gruset ham der. Det er så varmt op, men jeg må hellere smutte ud af partiet alligevel, men jeg kommer lige tilbage i partiet der, når det er.
The start could be tricky from where you are, so try and stay out of trouble. Let's stay alert, try and make up some places off the grid. Take you under braking into the slow corner, but don't take too many risks. Find out where he's slower than you, keep pushing, see if you can take him under braking. Fastest lap of the race.
seconds. Stay with him, nice and smooth and consistent. Keep at it. That's the fastest lap of the race. Great lap. Now in a 7 second lead, good time to restock, cool the tyres and catch him up.
a great few laps. We just need to pick the pace up a bit to catch the cars in front. Try and brake a little later, carry some more speed into the high-speed turns. A string of good laps. We just need to pick up the pace a little bit to catch the cars in front. You need to come into the pits. It looks like you've got some suspension damage, so we need to check it out, see if we can fix it. Pit in at the end of this lap. Box, box, box.
Blue flag, you've got faster cars approaching, let them bite. Blue flag, better let them through.
Blue flag, here come the race leaders. Let them through. Your lap times are dropping. Let's get back on it. Come on, push hard. You can do it. Blue flag, you've got faster cars approaching, let them by. Dig deep and try and punch out some consistent times now.
Pace is slowing, pace is slowing. Let's pick it up, come on. Blue flag, better let them through. Okay, your pace has dropped off a little bit. Tires are still good. Still dig out some fast times. Your pace is dropping in and out a little bit. Try and refocus, line up some good, strong, consistent lap times. Blue flags, here come the race leaders, let them through. Your lap time's a little bit erratic. Try and line up some strong, consistent laps. Keep focused and get back on it.
Blue flag, you've got faster cars approaching, let them bite. You're making a few mistakes out there. Try and tidy it up and get some clean laps in.
Men det kunne have... nej, det tror jeg i hvert fald ikke. Det var for rimelig svært at følge med i regnvejret der. Det er helt sikkert. Ja, jamen, det gør det jo. Men altså, det er også den eneste leak der, som jeg ikke er helt optimal med. De andre leaks, som jeg er med i gruppen her, der er der altid en mega god fight. Det er helt sikkert. Det gør mig ikke til mig i den der, det er mere den GT3 League der, som jeg kører i om onsdagen der går det faktisk rimeligt for mig der i point, der ligger jeg godt nok tredje sidst, men det er jo bedre end sidst. Okay.